Hey allesammen, i dag vil jeg lave en slags 10 ting, I ikke vidste om mig, skorstræk i Q&A. Jeg har fået nogle spørgsmål fra nogle forskellige mennesker, jeg kender. Og så vil jeg bare lige sige undskyld, fordi jeg ikke har lavet en video i rigtig lang tid. Men jeg har været på camping, og jeg har ikke haft mit kamera med. Og så er det lidt svært at filme, når man ikke har et kamera. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg har lige en bog herovre, som jeg lige vil læse nogle spørgsmål op fra. Okay. Hvad er min yndlingsårstid? Det må vel være forår, sommer, sådan noget. Altså, der er jo mange forskellige aktiviteter, som alle sammen er meget sjove, man kan lave i de forskellige årstider. For eksempel kan jeg rigtig godt lide forårens farver. Og jeg kan også rigtig godt lide om vinteren at sidde foran pejsen måske og få læst en historie op eller sådan noget. Hvilket lidt putter mig videre til den anden, hvis man kan kalde det det. Som er min yndlingsfarve. Nu talte jeg jo om, at jeg rigtig godt kunne lide forårens farver. Og det passer også. Jeg har rigtig mange af dem herovre. Og herovre. Men i hvert fald, jeg kan rigtig godt lide lyseblå, og der er rigtig mange forskellige slags lyseblå. Der er nogen, der kalder den her grøn, men jeg synes altså, den er lyseblå. Så ja, der er mange forskellige eksempler. For eksempel den her. Så har jeg også lige købt sådan noget bogbind, halløj. Og så har jeg også et par bøger. Ja, den her, som er sådan mit liv over 2016-2017. Den er jeg meget glad for. Der er mange sjove aktiviteter og ting i den. Og så er der den her, hvilket fører mig videre til den næste, fordi det er mine yndlingshobbyer. Og så vil jeg bare lige fortælle lidt om den her nemlig. Fordi den her, det er min bog. Det er min forfatterbog, fordi jeg er forfatter. Eller forfatter. Jeg har jo ikke udgivet nogen bøger eller noget. Men i hvert fald så er jeg i gang med en bog, der hedder The Adventure, som handler om fire forskellige eventyr, hvis man kan kalde det det. En, der hedder Sapphire. En, der hedder Chloe. En, der hedder Green. Inspireret af min storebror, hvis min farve er grøn. Overraskende nok. Nok. What? Jeg kan ikke tale i dag. Nå. Og en, der hedder Drake, som er inspireret af min anden storebror. Fordi, ja, det ved jeg ikke. Kameraet sidder lidt skævt. Jeg ved lige, hvad jeg skal gøre ved det. Det er fordi, det sidder oven på min dyne. Så det er sådan lidt forvirrende. Så, jeg tror, det er bedre. Nå. Okay, jeg tager den lige herovre igen. Min stil. Ja. Jeg var faktisk inde i sådan et Olivia. Eller inden og inden. Jeg havde sådan et blad med Olivia. De der Olivia-blade. I kan gerne sige, hvad. Og vi er unge og sådan noget. Og der tog jeg sådan en stiltest, fordi det, jeg kedede mig, og der var lang tid før mit far kom og hentede mig, fordi jeg skulle hjem fra skole. Og så var der den test jo. Den tog jeg så, og der siger den, at jeg har meget en romantisk stil, fordi jeg har meget sådan lyseblå farver, og lyserøde og sådan nogle farver. Ja, og flæser. Jeg kan rigtig godt lide flæser. Jeg kan godt lide lyseblå og flæser. Hvilket min nye badedragt ting bikini viser meget her for den dag. Nå, den købte jeg her den anden dag sammen med min mor. Så ja. Yeah. På campingferien. Men i hvert fald, flere hobbyer. Kom de egentlig helt ud af hobbyer, kan jeg huske. Jeg tror, vi var i gang med det med bogen. Og så, ja. Yeah. Nå, okay. Og så tog vi vel stilen, ja. Yeah. Kæledyr. Jeg har haft forskellige kæledyr. Lige nu har jeg en, der hedder Tulle. Jeg skal nok vise hende en dag. Her for en måned siden, som cirka, havde jeg også en, der hed Pernille. Hun døde. Lidt ala på samme måde, som hendes barndomsveninde gjorde også. Jeg har haft to marsvin, som døde af stort set det samme. Fordi de ikke gad spise. De kunne ikke spise. Og jeg havde tjekket hendes tænder. De virkede fint. Og jeg havde tjekket hende på forskellige måder. Og jeg fandt ud af, at hun begyndte at tabe pelsen. Og der var ikke rigtig så meget, vi kunne gøre ved det. Fordi den ene dag, der var jeg derude og kigge.
Annendale und du. So, ja, das war auch dramatisch in Bali. Also. Wenn, in welchem Fall, so, ja. So habe ich auf dem Marsfien, ja. Ich habe keinen Ding, der war minder. Plus, wir waren auf der Rideskole, so war da eigentlich ein Kette, die Leute binden die Trappen. In welchem Fall. Aber so habe ich auf dem Hest, men så da mine forældre blev skilt, hvilket jeg har vist hørt lidt om, da jeg var 4, det er lang, lang tid siden, men stadigvæk, ja, hvad var det egentlig? Jo, ja, da min far han er ikke så meget til heste og dyr, der går rundt og gør mærkelige ting. Jeg kan huske, at en af vores heste, der hed Knold, den gik ind, fordi døren var åben, og så åbnede den køleskabet. Jeg aner ikke hvordan. Gjorde den bare. Og så spiste den alt vores rugbrød. Det var meget mærkeligt, men det gjorde den. Så ja. Jeg tror, det er alle de dyr, jeg har haft. Men de bliver solgt, fordi at min far han er ikke så meget til sådan nogle dyr, der ikke er i mit bur. Det er derfor, jeg har marsvin lige nu. Jeg ved ikke, om jeg får lov til at få marsvin igen. For han er ikke så meget dyr. Men det vil jeg da håbe. Kryds fingre for mig. Så ja. Hobbyer. Har vi haft mere med? Ja, hobbyer. Jeg elsker at svømme. Jeg kan godt lide at svømme. Her på det sidste har jeg ikke været så vild med at svømme. Fordi at da jeg kom ned her den anden dag, så skulle jeg dykke ned efter ringen. Fordi min far havde kastet mig ringe ud, som han sagde, jeg skulle hente. Så ja, i hvert fald. Men så fik jeg hovedpine, mens jeg var derunder, fordi jeg havde kommet for hurtigt ned. Og så, jeg vil ikke sige, at jeg blev bange for det, fordi det er jeg overhovedet ikke. Men jeg har i hvert fald lige holdt en pause, fordi at jeg har været syg her de andre dage. Jeg ved ikke lige, det var kvalme. Sådan. Det har ikke noget med svømmehalsturen at gøre. Men i hvert fald. Og så er der, jeg elsker at bage og lave mad. Det er noget, jeg godt kan lide at lave. Nu kan jeg også blive sådan lidt mærkeligt.